Hej homies og homiesinder, alle fans. det er modellerne, det her. Vi har faktisk en lille tak til jer. Vi kan se, at I alle sammen er mødt op i dag. Det er super fedt. Super fedt. Tak fordi I er kommet. Vi har jo som sagt det her famøse 1-års jubilæum. Ja, det er i dag, den her dag. Og det er vi rigtig glade for. Uden jer, så ville vi aldrig kunne være nået hertil. Det er selvfølgelig noget pjat, selvfølgelig kun med det, men det er da fedt. Det er rart at blive anerkendt. Tak alle sammen. Men sådan er det at gå herud, altså. Det er fedt at være tilbage, kende alle. Og det er selvfølgelig, sådan er det at være model. Man må vende sig til, at der hele tiden er nogen, der sådan skal have lidt folk over det hele. Og vi, altså, folk vil have vores opmærksomhed, ikke? Okay, det kan jeg. Tak fordi du kom. Det var fedt, du var her. Sådan er det, altså. Du må vende dig til det. Så undskyld, det var bare, jeg skulle bare spille lidt sejt, altså. Jeg giver en menneske, undskyld, det var lige undskyld. Nej.